Ja, vi har et skema med 3 forskellige køn. Maskulinum og femininum og neutrum. Og så har vi også 4 kasusser, som hedder nominativ, akkusativ, genitiv og dativ. Og ligesom på dansk bøjes substantiver i tal, ental og flertal. På dansk sætter man enten bag på ordet for at markere tal og bestemthed. På tysk bruger man der, die, das for at markere tal og bestemthed. Og vi har en nydelig tegning af det Frau, det vil sige kvinde, som vi har brugt et eksempel herfra, hvor det er femininer. Og så har vi skrevet de. Okay. Når man snakker om forholdsord på tysk, så skal man være særlig opmærksom på nogle ord, når man snakker om dativ og akkusativ. Og det er de her. I akkusativ, durch, für, gehen, ohne og Og i dativ, aus, bei, mit, nach, seit, wo, zu. Og vi har lavet et eksempel her med akkusativ. Das Auto fahrt gegen den Baum. Og der har vi gen her, vi skal være opmærksom på. Baum, det er hankøn. Og det vil sige, at vi skal kigge i skemaet her under akkusativ og hankøn, og det er den. Og derfor skal det være den Baum. Så har vi et eksempel med dativ. Klar wohnen bei dem Vater. Og der har vi bei her, som vi skal være opmærksom på. Og Vater, det er neutrum. Neutrum. Ja, det ved jeg ikke. Eller også, ja, nej, det er hankøn. Og det vil sige, at vi skal kigge i skemaet under dativ og hankøn.